så er vi kommet op på første sal i Eriksberg, hvor der er nyrenoveret med pænt malede trægulve, nye termoruder, ludbehandlet træpanel og tillægsisoleret. Pænt naturstens skorsten og den sjove trappe op her til første sal, indbygget i skorstenstokken. Så er der et separat soveværelse, indrettet på samme måde. Med dobbelt seng.